Så er jeg tilbage med denne her. Og det er Toa et eller andet. Vandtoaen. Som at der bruger en anderledes slags panser. Jeg kan lige se, hvordan det er lavet. Det er sådan her. Så lavet sådan der. Okay. Med sådan en lille kugle der. Som tormaterne brugte som beskyttelse. Det er egentlig ikke den samme, fordi der har den ikke noget op på toppen af. Det havde tormaternes. Men altså, den her, den har ikke så brede skuldre. Og så har den en anden slags skulderpanser. Er det fordi det er en pige? Det ved jeg ikke. Det er vel fordi det er en pige, ja. Vandtoer er stort set altid piger. Ja. Så kan den også stå meget, meget smart. Men lige så skjoldet af her. Og så de her dimser ned, som den nu har, der kan flappe ned. Det er lidt irriterende, når man sådan vil lege med den. Så er det ret irriterende. Men ellers så er det så smart, fordi så kan man nemlig gøre sådan her. Ja. Prøv lige at se her. Og så har den svømmefødder. Og det er så smart, hvis at den hurtigt skal tænde fast. Og så hvis man også skal tænde Toa fast, så kan man lige tape sin fod. Kan man lige gøre sådan her, så kan man bare holde dem noget. Og så sætte med dem der, og så har man højhældet skrue på. Toa til Toa fest. Højhældet skrue. Men altså, ja. Så skal det bare op her igen. Det tror jeg vist var det for denne her gang. Og nu har jeg også fået filmet alle toerne. Så husk at like. Og subscribe. Og alt det der. Og kom, hvis I gerne vil se noget specielt. Og skriv for eksempel, hvad jeg gerne vil se næste gang. Hvis jeg gerne vil se en kombinationsmodel, eller en how to build, eller diverse ting, eller hvordan man bygger dem, eller et eller andet, det har jeg sagt. Og ja, igen, bruger mest Toa Hortica-klodser, og sådan den her. Tormata-klods, ja. Tormata-klods, ja. Det var det.